min tur. Ja, vi glemte. Sorry at vise jer, vi tog dem igen. Men Andersen, hvad havde du? Jeg laver en koldbøtte på gulvet. Jeg havde spist 2 chips. Ved du hvad? Jeg var kraftig med en koldbøtte, bare for jer. Er I klar til Andersen og filmer? Det er en perfekt film, og prøv bare at se, hvad den kan. Jeg ved ikke, om det godt må være på. Ja. Jeg ved ikke engang, om det er en koldbøtte. Var det Kan gulvet? Okay, så. Jeg må godt lave på den der. Ja. Det ved jeg ikke, om jeg kan. Jeg tror, jeg skal dø. Indtil du holder du holder dine fingre i vejen. Au. Du filmer ikke engang. Du filmer det ikke engang. Anson, tag den lidt ned. Der. Behold den der, du holder stadig dine fingre i vejen. Er I klar?